I dag har Danmarks nationalskjald Kim Larsen jo fødselsdag. Han fylder 70 år, og det vil vi fejre med en af hans klassiske sange, der hedder Pianomanden. Jeg spiller i C med min capo i andet bånd, tredje bånd, undskyld. Og i højre hånd siger vi 1. bas, så langfinger på første streng, sammen med 2. bas på 4. streng. Så 5. streng og 2. streng, denne gang med lillefingeren siddende på tredje bånd. Læg mærke til, at jeg nogle gange spiller med tredje streng løs. Det vigtigste er simpelthen at få bassen, der kører sig selv, tommelfingeren. I kan se tablaturen inde på hjemmesiden. Nu vil jeg lige fortælle dig, hvordan man spiller Hammer On, og det gør Kim Larsen nogle gange. Det gør jeg simpelthen på 3. streng løs og 2. bånd og 1. streng, 2. streng, 1. bånd. Ja, det vil sige, at på første streng løs, 3. bånd, 2. streng, 1. bånd, og det er 2. streng, ellers så kører tommelfingeren bare. Og han spiller det forskudt, med forskudt i 8. dele ind imellem. Man kan også spille det på første slaget. Men det lyder bedre, eller i hvert fald mere korrekt, hvis man skal følge hans fingerspil, ved at spille det for skudt. Nu tager vi det her til sidst ganske langsomt. En lille smule mere langsomt. Mellemtonerne. Det kan være svært at spille slutningen. Det er der, hvor han siger 5., 3. og 2. streng. Siger han 5., 3., 4. og 2. streng.
Det var pianomanden.